Vi kan bedst forestille os det, som vi kender og har oplevet før. Engang mente man, at alle svaner kun kunne være hvide. Alle observationer, erfaringer samt litteraturen beskrev kun hvide svaner. I slutningen af 1600-tallet opdagede man imidlertid, at der levede sorte svaner i Australien. Den sorte svane blev derefter symbolet på det, som vi ikke kan forudse vil ske, og som vi derfor ikke kan forberede os på. The unknown of the unknown. Sikkerheds- og beredskabskultur i en virksomhed handler ikke alene om modstandskraft over for de kritiske hændelser, som vi kan forudse. Det handler i lige så høj grad om modstandskraft over for de kritiske hændelser, vi ikke kan forudse. De sorte svaner. Din virksomhed er robust, når den hurtigt kan vende tilbage til normal drift efter en kriselignende hændelse. Er din virksomhed robust? Du og dine kollegaer har stor indflydelse på, hvor hurtigt jeres virksomhed kan genoptage en normal drift. Til gavn for alle i samfundet. En robust virksomhed opbygger modstandskraft inden for sikkerhed, sundhed, ulykker, cyber, vejrlig. Det er ofte den menneskelige faktor, der i sidste ende afgør om eller hvordan en kritisk hændelse opstår og udvikler sig. Det er derfor afgørende, at du og dine kollegaer ved, hvordan I forebygger og håndterer kritiske hændelser. Både hver for sig, men i høj grad også i fællesskab. Arbejder I sammen, når det gælder? Ved du, hvordan dine kollegaer vil reagere under en kritisk hændelse? Og hvordan tror du selv, at du vil reagere? Robust er et læringsspil, der skal forberede dig og dine kollegaer til at kunne forebygge og håndtere kriselignende hændelser inden for sikkerheds- og beredskabsområdet. Læringsspillet Robust henvender sig til alle medarbejdergrupper i virksomheder, organisationer og institutioner, der har stor betydning for den samfundsvigtige infrastruktur i Danmark. Er din virksomhed robust?